Hej. Det er Køj. Vi er på vej til McDonald's. Det er lidt svært at se, når lyset ikke rammer ordentligt. Men vi er på vej til McD. Her kører vi op af Sjællandsgade. Der er rødt lys. Og herover er kirken et sted. Hvor fanden er vi henne? Jo, der er grønt lys nu. Kirken er herover. Ej, hvor satan det er mørkt. Jeg kan ikke se en skid. Bilen foran. Kirken, Kimi, nu. Jamen for helvede. Jeg skal da mig. Det lader ikke rigtig at fokusere i tide. Nå, jeg er også med. Jeg er Kimi. Ja. Og se heroppe af kommer Shell. V-Power. V-Power. Det er Cedar Fingers. Ja. V-Power. Ja. Rød bil. Ved du hvad, hvis vi havde blitz, så blev han fandme bange. Det ser blitz. Det var så Shell og McD her. I kan vel se lysene inden det fokuserer. Shell. Det er fordi Connies bil ryster lidt. Det er fordi der findes ikke støddæmper i den her bil. Så siger det. Okay, det siger det ikke. Men her har vi det gyldne måge. Lige deroppe. Vil sige et. Yes. det er en McFlurry. Med ekstra dime. Nej, bare almindelig dime. Velkommen til McDrive, så der. Okay. Her er så menuen. Connie der kigger ellevild. Kommer vi over til. Hold kæft. Jeg holder kæft. Jeg skal have 2 McBacon og 2 cheeseburger. Ja. Og så en McFlurry med dime. 2 McBacon, 2 cheeseburger og en McFlurry med dime. Ja, og en lille Cola Zero. Ja. Det var det hele. Du skal være med 90 cent. Skal jeg bare komme? Tak. Ja, der blev bestillingen lige afgivet. Dankort. Ja, jeg finder det frem. Værsgo. Jeg sidder bare her, som om hun ikke kan se mig. Hej. Ja, tak. Skal du bange? Nej, tak. Hej. Her er Kimi så gået i stå flere gange. Det kunne jeg aldrig finde på. Der står en breezer. Ja. Og Er du ved film? ja, jeg filmer stadig. Det er hende der vi smed ud fra min søn og fødselsdag. Gør vi. Ja, det er hende. Hej. I lige måde. Not. Der var nogle læk. Nej, det var det sgu ikke. Hej! Vi kan ikke se den. Nå, og McDonald's har for nylig blevet lavet om, så det er skidesmart og sundhedsmæssigt. Og herover er Bonne, billeder af rammer. Bonne, det er bare et herkendt navn. Eller er det en? Bonne! Skal vi lige filme vores gode mad? Det er sejt. Er vi lysregulering? Cola og alt muligt, Kimi. Her kan vi se, om 10 år, så kan vi se, hvad benzinpriserne var på daværende tidspunkt. Skal vi lige fortælle, hvad er prismarkederne? Priserne på benzin? Priserne, de er 9,85 for 92 blyfri. Og så er det 95 blyfri til 9,90. Og diesel til 9,73. Det er fandme flot sagt, det der, Connie. Nå. Crow! Der kom en cyklist, Hej. Han cykler fandme over på rødt side, det. Vi har dig på bånd. Og de to på en cykel. Vi har dig på bånd. Det var så det for nu. Nu er vi på vej hjem, og så er vi til at tage nogle billeder igen. Hej.